fortælle 2 løgne og 1 sandhed. Men først skal vi lige smage på den. Ja. Det skal vi. Vi skal i gang med julekalenderen og Nille. Og som sagt, så er vi kommet til den 16. Okay, Nille, træk lige den julekalender. Vil du finde den bag? Nej. Den er det blå i det. Den er blå. Den hedder julefrygt. Lad os se, hvad den kan. Yes. Godt. Klar. Ja, den er. Skal vi skål? Og Jona, er vi alle sammen en skål? Hvad siger du, Nille? Jeg synes, den er lidt over en klasse. Er det godt, Ja, det er helt... Den er satme god, mand. Okay. Den er god, selvom den er over en klasse. Men det spørger mig lidt sådan Grøn er basic. Det spørger mig basic. Jamen, Den er så lidt... Hvad synes du, Jens? det er lige mig, det her. Det vil jeg gerne. Er det lige dig, Martin? I dag har vi gang med Julebryg, Markus. julebryg for Thy. Ikke Jamen, fra jeg Tis. får jo lyst til at kaste op. Nej. Det er godt. Jamen, det er... Markus, så må du lige tro, Markus, du helt her. ærligt. I hvert fald 8. Jeg er på 8. Jona, hvad Altså, synes det er jeg. Jeg siger en... En 5-6, Altså, den er mega kedelig, jeg siger 10'er. Jeg synes, det er tydeligt. 10'er. Den er mega... En 7'er. En 7'er er den. Okay. Jeg på en øl, som 6, det er jo... En 7'er skal vi på kompromis. Ja, fint. Jeg siger her. En 7'er. Vi tager en 7'er. God idé. Ja. Ja, jeg synes, den er fra. Okay. Nej. For lige at konkludere. Den er fin, men vi har smagt bedre. Ja, fint nok. Nu går vi videre til the challenge of the day. Så vi kører 2 løgne, 1 Okay, Markus starter. Okay, er I klar, venner? Ja, Er I klar? se, hvad du har. Okay, som barn, så synes jeg, det var sjovt at få lagt op af mine søstre. Ja, Lagt op. Hvad betyder det? make up, sorry. Åh, Make up. Det er lige mig, der skal huske ordene. Yes. Og en gang som mindre også, der var jeg på tur, og så skulle jeg skide helt vildt. Ja. Så jeg kræftede med at skyde på min søsters skøde, fordi jeg sad på hende. Det er hvad der kan ske jo. Det er fedt. Ja, det kunne det svært være dig. Jamen, bare vent til mine. Sorry. Den sidste ting er, at til en fest, der brækkede min kammerat ud af min hånd, hvor jeg stod og holdt det i cirka 10 minutter og bare glod på det og tænkte, for satan, hvor det Ja, jeg kan godt forstå det. Okay, hvad stemmer I? Er det også alle, der Jeg siger nummer 2. Jeg siger 1. Jeg siger nummer 3. Jeg siger nummer 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3, så en hver. Hvad var det? Sandheden er, at jeg holdt min kammerats bræk i hånden. Okay, lige noget ret. Vi rykker. Okay, så er det mig. Som Viola. Min første er, at jeg hader frøer, men jeg har spist en tørret frø. Og det er altså kun på den 16. december der. Det er det. Ja. Frøer også næse. Den anden er, at jeg blev kørt ind i af en anden cyklist og skulle opereres. Ej. Ja. Den er lidt voldsom med dig. Træk roligt. Den tredje er, at jeg er født i Tyskland. Jeg har til, der er noget tysk over. Ja. Nummer 1. Jeg er nummer 2. Tysk som... Nummer 2. Nummer 1. Nummer 1. Nummer 1. Nummer 2. 1, 2, 3. Nummer 1. Okay, lad os se. Ja, nummer 1. Hvad er sandheden, Viola? Det er... Jeg er blevet opereret, fordi jeg er blevet... Desværre. Jeg kan ikke sige, jeg er kun af balleri. Det er en Sorry, Okay. jeg kunne række. Nu er det mig. Okay, jeg har nummer 1. Jeg siger det bare. Til et foredrag i 1. G. Der spruttede jeg. Der spruttede jeg. Ja, jeg kom til at... Ja, Det er skidt for dig. jeg kom til at gasse lidt op under et foredrag med Annette fra kontoret. Nummer 2. Jeg pissede en gang sammen med min lillebror op og ned af min lillesøster på trampolinen. Det var lidt som bøjler. pis op og ned og puha. Ja. Og
Var det sidste år? Nej. Op ad hendes tøj. Det var kroppen. Ej, puha. Okay, og det sidste er, at jeg elsker rugbrød så meget, at jeg har været med til at spise julefrokost i dag. Jeg gælder på nummer 3. Ja, nummer 1. Løgn. Nummer 1. Nummer 3. Nej. Jeg siger, at du hader rugbrød. Så nummer 3 er fake. Men han skal ikke spise. Hvad er sandheden? Hvad er sandheden? Sandheden er, at Han hader jordbrød, og han spiser jordbrød. Nej. Undskyld. Hvad er løgn i det her? Hvad er løgn i det her? løgn er... Nej, 2 løgner. Ja. Jeg tror, sandheden er nummer 1. Hvad er sandheden? Så er hun nummer 1. Jeg tror også sandheden er nummer 1. Sandheden er nummer 2. Okay. Ja. Nej. For satan. Ja, vi cutter Markus! Jens! Hvad for en sandhed? Hvad for en Jeg skal med nissehue på. Hvad for en Okay, ja, jeg har pisset på min søster op og ned. nummer 3? Jeg har pisset på din søster. Ja, jeg har. Okay, da jeg var lille... nu skal jeg lige tænke. Da jeg var lille, med min veninde, vil jeg trække min fætter med en kant med tænderne. Så det endte så faktisk med, at jeg flækkede begge mine fortænder ud. Det kan man godt se. Prøv at smile. Hvad er nummer 2? Ja. Nummer 2, det er, da jeg tror, jeg var cirka 11 år, da jeg smagte min første smøg. Det var, at jeg blev fuld som 10-årig, og det var til en nytårsaften i min familie. Ja, nummer 3. Nummer 3. Nummer 2. 3, 2, 1, sandheden er... nummer 2! Har du prøvet din første smøg som 10 år? Jeg tror bare, vi stopper. Tak